Hej, velkommen til dagbog. Her den lørdag den 16. marts, dag 6 på skieventyr i Nord-Norge. Og I får den ind i teltet i dag, fordi jeg blev overrasket af storm og sne her til allersidst. Jeg har gået i 8 timer og et kvarter i dag, og gået 28,89 km, så det farer derudad. Jeg nærmer mig Tanana, det håber jeg når ind i morgen. Hvor jeg har et depot, og jeg skal have købt en mad, men det kommer jeg ind til senere på. Ellers så har det været en rigtig flot dag med alt slags vejr. Startede i overskyet, fik sol, sluttede i storm her. Men det synes jeg, jeg skal vise derude. Så jeg har et par klip fra en ellers fantastisk dag, jeg sætter ind i igen i dag. Og så vender jeg tilbage med dagens tema. Godmorgen. Klokken er over 9. Jeg har gået lidt over en time. Nu begyndte der sne. Det skulle komme omkring 2 cm i dag. Jeg skulle faktisk klare op senere. Der også kom lidt vind. Det er det sjove på sådan en fjeld, det oplever jeg også tit på Grønland, at natten bliver helt stille, og så er det solen står op, der skaber vind på nær, når der er storm jo. Men jeg skal ind igennem sådan noget dal imellem søerne, og så har jeg lige haft næsten en time bare på én sø. Så jeg får nogle lange stræk på sådan nogle lange vandløb og søer, mens jeg går nordpå det meste af dagen. Så har jeg lige haft frokost, spist min havregryn. Det er altid dejligt lige med noget havregryn, fordi det giver lige til de sidste små 4 timer. Nu er jeg i sådan noget birkeskov, og nu kan jeg se renerne. Jeg har ikke mødt renerne, men der er masser af spor. Jeg har også mødt flere sneskuter, men de var primært op på en sø heroppe bagved. To af dem var på isfisk, og de andre tre, jeg mødte sammen, de er også isfiskerudstyr bagpå. Så det er weekend, så det er åbenbart det. Og nu er sporet igen. En kombi af sneskuterspor og det her tidligere Finnmarksløben. Så nu vil jeg bare videre, inden jeg bliver for kold efter en frokostpause. Og jeg er rigtig, rigtig godt på vej i dag, så det er dejligt. Så er renerne over bag mig. Store flokke. Jeg har set sporene længe, men jeg er også tæt på kysten nu. Kommer ned til vejen, der kører ud ved kysten inden så mange kilometer igen. Så jeg er også dækning igen. Så og solen er kommet. Fantastisk og rigtig godt glid. Så det er jo dejligt, så jeg må tage nogle flere tag derudad. Så er klokken 3:30, det er snart slut. Solen er lige væk, men ellers, det er meget sjovt, jeg står på sådan nogle store moseområder, sletteområder. Men jeg kom ned op for renerne, ned til den store hovedvej, jeg kunne se ud over fjorden, ud til det store hav. Og det er også derfor renerne er kommet igen, fordi nu er vi ude ved havet, hvor det er lidt mere mildt. Det kan man også se, træerne er blevet større, det er lidt mere vegetation generelt. Der er også masser af weekend, kan jeg se, for der holder biler, hvor det holder med sneskuter-trailer, og jeg har også mødt flere sneskuter, både folk derude og køre race, og familie og sneskuter, hvor de har hunden med, og de hygger sig. Lige efter renerne er ned og rundt her, der havde jeg faktisk en del vind, så der er snefyning, det var rigtig koldt, men herinde der er der lidt mindre vind igen. Og solen har været her sådan den sidste times tid, den har været rigtig fin. Så nu vil jeg lige gå det sidste, og så er det ellers lejretid igen. Og det lugter af net, for jeg kan se et kæmpe tårn i derovre med net. Så det kan være, det kommer ud ret tidigt i dag. Kort video, men jeg ved godt, du ikke kører, jeg siger næsten. Det er 20 minutter siden, jeg lavede den anden video. Snevejr og godt med vind. Jeg skal stadigvæk snakke dig. Jeg håber, de her klip giver mening, for jeg kan da ikke altid huske, hvad jeg har sagt, må jeg indrømme. Dagens tema, det er tørnet. Det her, der hænger heroppe. Jeg har stadigvæk mit gåtøj på. Jeg er lige kommet ind. Brænderne står hernede og kører helt lavt til jeres, for jeres skyld. Så jeg glæder mig til at få dem kørt op igen. Dog har jeg lavet min te, ikke? Fordi jeg er ikke idiot. Jeg har noget varmt vand fra min havregrød til middag også. Nå, tørnet. Der er selvfølgelig et link om, hvordan jeg har bygget alle mine tørnet før. Det er telt. Det er heldigvis bygget, fordi jeg har været indover, med et øje her, der går igennem ud til yderteltet. Der vil det jo normalt være elastikker, men i de fire hjørner der er lavet gennemgang, fordi det er erfaringer, jeg har gjort, at når det er elastikker, så giver det sig for meget, men det kan du læse så meget om. Tørnet er jo, fordi jeg har brænder i telt, som jeg har nævnt. Tørnet her har jeg syet med sådan en kant, og det er en krig at sy, men... Så er der net, og det er sådan noget, der hedder blomsternet, som jeg... Det har det ikke købt i Bauerhaus. Jeg tror, der er mange, der har det. Men det er stormasket. Du må ikke bruge fintmasket, fordi
stormasket, så kan man lige tage sin sok, køre op igennem en maske ned, handskerne op igennem en anden maske, sådan at tingene hænger ned. Og det gør de tørre meget bedre. Og så når jeg skifter tøj lige om lidt, jamen så bliver det lagt op i her, ligesom min trøje lægger jeg op. Og så sidder jeg og lige vender det en 5-6 gange i løbet af aftenen. Og når jeg er færdig med at smelte vand, jamen så kører jeg også min brænderplade lidt frem og tilbage, fordi støvlerne ligger også herop. Så i morgen, der er alt tørt. Og det er jo selvfølgelig noget af en overvindelse, men sådan store tørne, det er kun til vintertur. Alle mine andre ture, der har jo ikke brændstof til det, for jeg skal jo ikke sidde og smelte sne til vand. Så det er noget, der er til de her lidt mere specielle vinterture. Så det var dagens ting igen. Det går derudad. Så tak for, at du ser med igen, og så ses vi i morgen, eller hvornår der er net, den her kommer op. Det ved man jo aldrig. Hej.